Dansk ishockeys håb, 19-årige Oliver Lauritsen fra Gentofte, er netop startet på St. Cloud's University i staten Minnesota. Her har han optimale muligheder for at kombinere uddannelsen med ishockey på højeste niveau. Vi fulgte Oliver på hans allerførste træningsdag. Altså det hele startede med, at jeg gik i folkeskolen, 7 år gammel, og så var en af mine kammerater, Christoffer, spillede ishockey sammen med en masse andre drenge i Gentofte Ishockeyklub. Der findes ikke de helt store muligheder i Danmark, og derfor er der mange, men en del vælger så at flytte til Sverige og gå på et ishockeygymnasium, hvor der simpelthen er mulighed for at træne i skoletiden også om morgenen 3 gange om ugen og få en gymnasieuddannelse samtidig med. Ja, første gang jeg skal på is, så kommer vi sikkert til at svare helvede til, og vi skal sikkert bare løbe rundt og, kan man sige, lege lidt. Så. Men nye skøjter hele lortet, så det ser ud af helvede til at starte. Efter jeg var blevet student i Linköping, muligheden for at læse videre her, og samtidig spille ishockey på et endnu højere niveau. Forhåbentlig så kan det jo så tage mig videre til mit helt store mål, og komme videre til NHL på et tidspunkt. Vi ser i slutningen af sæsonen, om der muligvis kan blive en chance for at få lov at komme med seniorlandsholdet til AVM.